Hvordan står man til fucked up, Benjamin? Hvad? Hvad siger du? Fucked up. Jeg kan ikke huske, hvordan man står til fucked up. Fucked up! Skriv det lige ind over Steam. Jeg kan ikke... Det var lige skrive det ind over Steam. Kom ved siden af. Ej. Skriv det lige på Steam, dig. Ej. Kig her. Kig her. Kig her. Ej. Ej, løgn. Det gjorde du ikke, det der. Du er kraftedeme klar. Jeg skal lige have noget mere. Det var det samme. Du hedder det ikke igen. Ej. Hvor er du klar? Mikkel. Ej. Jeg kan ikke klare det. Det kan jeg heller ikke. Det er virkelig ulækkert. Så er jeg nødt til at tage ræb. Du stod med det samme. Ej, jeg skal nok ikke reste meget mere med det her søde her. Ej, jeg får det dårligt. Virkelig. Hvad er